Hej, mit navn det er Anna Nybo. Jeg har virksomheden Anaway, som hjælper jobsøgende akademikere og ledere i job udenom det kommunale. Men det er ikke det, jeg vil tale om i dag. I dag der vil jeg tale om, hvordan du kan omsætte din viden til at hjælpe andre virksomheder. Det er jo sådan, når man lige pludselig begynder at få noget erfaring, og erhvervslivet begynder at se, at okay, det er faktisk en virksomhed, som har en smart strategi, eller har lavet et nyt tiltag, eller har tænkt lige på kanten af boksen, eller hvad det nu kan være, at de begynder at blive interesseret i begrebet innovation. Altså hvad er det for en type innovation, som vi virksomheder egentlig producerer hver især? Og den innovation, som vi alle sammen hver især står for, den er der andre, der kan blive inspireret af. Jeg er blevet spurgt her for noget tid siden, om jeg ville træde ind i et advisory board i en virksomhed, som hedder Thylander Malehåndværk. Og det er en virksomhed, som har eksisteret i over 100 år og været ejet og ledet af flere forskellige generationer i deres familie. Så man må sige, at det er en virksomhed, hvor at tingene plejer at være sådan, som de nogenlunde også var i går, og sådan som far også gjorde det for 20 år siden. Den her virksomhed, den er sådan set godt solidt plantet allerede, men hurtigt så erfarede jeg og ejeren, at jeg faktisk kunne komme ind og lige give dem et skub over i en mere innovativ retning. Og så man sige, hvad er mest innovativt eller mindst innovativt, det er der sådan set ikke noget svar på. Men i hvert fald så kan vi sige, at når vi sidder hver især og tænker over vores flotte, store, pæne strategier, så behøver det ikke give noget i sidste ende. Så det her med at sammensætte et advisory board, det er rigtig, rigtig klogt. Det gjorde jeg også selv fra starten i Anaway. Men jeg er rigtig glad for nu, at jeg begynder at kunne tage min egen erfaring, som jo er kommet lidt i perspektiv, og kunne give den videre til nogle andre. Så hvis du er iværksætter derude, og du egentlig har siddet og fået lidt erfaring, så skal du ikke være bange for at gå ud og så dele den videre ud, fordi det er ikke kun virksomheden, som modtager dine gode råd og inspiration, som får noget ud af det. Faktisk så er det også sådan selv, at jeg i hvert fald personligt har fået enormt meget at tænke over igen, når man lige pludselig begynder at forklare, hvad det ene eller andet kan betyde, hvis man går ned ad den ene eller den anden strategi. Så jeg kan jo kun sige herfra, at det er nok sådan lidt karmaloven, som også træder i kraft, og så bliver man klogere, og der er kun gode ting at sige om det. Det eneste, som du selvfølgelig skal være opmærksom på, det er, at det kommer til at tage noget tid. Og hvis ikke du ligesom har lyst inderst inde til at tage den tid ud af kalenderen, jamen så kommer det til at gå i kage, skulle jeg sige, fordi ellers så bliver det ikke succesfuldt for nogen af parterne. Så du skal også ligesom gøre op med dig selv, vil du gerne give det et par timer om ugen til at starte med, og så måske, når I kommer lidt længere hen, et par timer om måneden. Og hvis du kan det, og hvis du vil det, go ahead, fordi det er sindssygt sjovt, og de andre advisory board medlemmer, som man sidder og sparer med, har jo også ofte en meget interessant indsigt med sig og bagage. Og så ligger der selvfølgelig også noget andet i det, og det er at skulle præge en leder, som jo typisk er den, som ejer virksomheden eller direktør i virksomheden. Og der kan man bestemt også yderligere lære meget som leder selv. Så det var alt herfra om advisory boards. Hop ud i det, og så husk, at der ikke følger nogen krav med som advisory board medlem. Det er altså kun, når du skal op i en bestyrelse, at du lige pludselig begynder at være ansvarlig for en masse ting. Så det er en fin legeplads at starte på. Go ahead. Hej.